Jeg står her med Dachi på Top Direct Danish Badminton Academy. Dachi, nu har du været i Danmark nogle måneder her. Hvordan er det at være hernede? Det er rigtig dejligt. Man får trænet en hel del, og så bliver man også meget bedre. Både mentalt, taktisk og fysisk. Ja. Det er rigtig hårdt på den fysiske del, fordi man træner hver dag, og så nogle gange så træner man 2 gange om dagen, og så går vi til styrketræning også. Så spiller vi holdkampe eller turneringer i weekenden. Hvordan har det været inden, da du var til Island Games, ved jeg, da jeg var med dig, at du havde nogle problemer med dine skinneben. Hvordan går det med dem? I Island Games, der havde jeg rigtig store problemer med mine skinneben, så blev det ellers bedre her, da jeg kom til Danmark. Du har været rigtig god til at lave nedvarmning eller strækkeøvelser. Strækkeøvelser, ja. Det laver jeg hver dag, og så strækker jeg minimum 15 minutter om dagen, sådan cirka. Ja. Men på det seneste, så er smerten kommet nok på grund af de nye sko, jeg har fået. Ja. Hvis du bare fortæller på grønlandsk, hvordan det er at være hernede. Okay. Nu er jo mange trænerrettarfene. Det går snart jo hvor. Så når det ultimaste trænerrettar, nu kan sagt du annars det du. Der var det. Under mere du annars det weekend til. Der man det går snart jo qarsan nartoru llunilu ingammi eqqarsariarnerutungaatigu ilikkarnartorujugu unamminerultungaatigu qanu unammissanerlun soorlu kalaallunaан eqqarsarpiarnajuat qanu unamminerlut maani taa unammisartakpikkoannerujugami unammisartakpikkoannerujugami taava eqqarsarnartariaqtarniassoor. Det er godt. Tak. Yes,